Her er lige en hurtig og håndholdt version af en anmeldelse af den her fantastiske Belkin 2 i 1 oplader. Den er købt på Apples hjemmeside. Vi kan se her, så er den lige her. Eksklusivt står der endda. Belkin Valid Charge Dock til Apple Watch og iPhone til 979 kroner. Det er rigtig, rigtig mange penge for en oplader, men hold da magle, hvor er det også kvalitet. Altså bare vægten på den er helt enorm. Det er virkelig en klods, man stiller på bordet. Og så passer den bare til alt, hvad der har et lightning stick. Der sidder her om bag i, man kan se, hvis jeg går tæt på her, og så drejer jeg på en knap her, så prøv at se, hvordan den her den går op og ned. Det betyder altså uanset hvilket, jeg tror den passer her, uanset hvilket, eller hvilket cover man har på sin telefon, så kan man altså skrue den op og ned, så det passer, uden at behøve at tage de her cover af. Det har været kæmpe irritation for mig altid, at så får man nyt cover, så passer ens lader ikke lige pludselig, sådan en bordlader man har. Den her, den tager højde for det hele, plus det her super fede til telefonen, hvor man bare lige om aftenen, når man går i seng, det er sådan en her, jeg skal have stående med natbordet, ikke? Så sætter man uret på og telefonen til opladning, og så har jeg sådan et vækkeur, hvor jeg har uret til at stå og køre hele natten på telefonen, som man så kan skrue ned for, så det ikke er ret stærkt og så videre. Rigtig hyggeligt. Og så kan man se alle de der gange i løbet af natten, man vågner, hvad klokken er, og specielt når man skal op om morgenen. Ikke? Men den er altså super fed, den her. Det synes jeg i hvert fald. Den er, for mig er den også pengene værd, men det er godt nok en chat, det indrømmer jeg. Ned 1000 kroner for en oplader, så er den også betalt. Men vi håber, at Apple holder ved lightning-stikket i nogle år endnu, og at jeg også holder ved uret i nogle år endnu, så hænger det nok alligevel sammen.